Jeg troede, det var anderledes, da jeg kom herind, da jeg søgte herind. Jeg troede, det var anderledes struktur på dagen, og at det hele var lagt til rette. Nu er mere end det er. Og nu prøver jeg på at lægge til rette ud fra min, fra den der memoplaner, hvornår vi skal gøre dit og dut og dat. Så der er en af de dage, hvor fysioterapeuten skulle komme. Og jeg skal så sige til Philip, han skal ikke være i seng, når han kommer om morgenen her. Og så at fysioterapeuten kommer så fra den tid. Og så er frokost lige direkte derfra. Og så lige direkte derfra var der musik nede i salen. Hold da op. Sådan nu havde fødselsdag. Nå ja. 31 år. Ja. Først var hun meget sådan, det lød meget omstændigt, og det havde vi ikke tid til og alle sådan nogle ting. Men så blev hun varmet lidt op for det, tror jeg. Og så ville hun gerne prøve det. Det er lettere, at jeg bare kan gå ind og tænde på skærmen og så se, hvis der står sengetøj. Så ved jeg, hvad jeg skal. Så husker jeg det. I stedet for, at jeg har alle mine 4 millioner sedler i lommerne til 5 forskellige beboere, så er det lidt lettere på den måde. Det har betydet en masse arbejde ekstra. Og jeg troede, jeg skulle sådan sidde og slappe af som en gammel dame. Men selvfølgelig har det sat nogle ting i funktion, altså. Det har nok fået hænderne til at fungere, og hjernen måske også lidt mere. For efter man har ligget og været syg og været helt væk fra det hele, hvis det bliver spurgt om noget tilbage i tiden, så går det lidt tid, inden det kommer frem igen. Jeg går ind og tænder for den, og så kommer skærmen frem. Og så taster jeg noget ind, hvis der er et eller andet, hvis der er en træningscenter, der har ringet. Og hun skal til træning nogle andre dage, så taster jeg det ind. Eller ligger en seddel, så taster hun det selv ind. Altså det gør skibet med at huske sådan fra dag til dag, hvem der har været her og sådan noget. Memoplanerne egner sig, eller handler om det, der foregår her, så vidt muligt. Ja, for det første står der de forskellige spisetider. Frokost og kaffetid og middag. Det er sådan nogle faste tider, og dem kan jeg så nogle gange kan jeg sætte dem ind som serie, og nogle gange lave dem hver dag. Nu vil jeg gerne vælge en aktivitet mere. Det vi har sat de to stående dernede, så vi har frokosten på os. Så vi først tager den gamle ud, og så vælger vi tid 12:30 til 13. Okay. Det er mig, der fører planen, skal vi sige det til jer? Ja, og så hvis der er noget, så du ser du, et eller andet, du bestemmer, at du har fået besked på, ja. Så ser du det gerne ind. Ja. Ja. Det virker i hvert fald, som om hun har mere sådan en struktur over sin hverdag. Men det ved jeg ikke, om hun selv vil sige, hun har. Men det ser sådan ud, som om hun har bedre styr over, hvad det er, hun skal, og at hun kan skrive det ned, og så andre kan se det også. Nu er Tina jo, kan man sige, motiveret for sådan nogle ting. Jeg har jo kun min mobiltelefon at gå ud fra, så jeg må sådan kante mig frem til nogle ting. Det er vigtigt, at de lærer at bruge den, inden at de glemmer, at de ikke kan huske. Det kan man godt sige. Jamen, det er hende, der bliver kontrolleret, ikke? Jamen, hende, hun hedder da ikke. Du har ikke nogen børn, der hedder hende. Nej. Hvad hedder hun? Det er Gitte. Nej. Hold så kæft. Det kører rundt for mig. Ja, tag det roligt, tag det roligt, far. Min far sagde det selv, altså nu er det jo sådan flere år siden, ikke, hvor min far sagde selv, jeg synes ikke rigtigt, jeg kan huske. Nej. Og så blev vi så enige om, at han skulle prøve at snakke med sin læge om det, og så startede jo det hele med hukommelsesklinik og alt det der. Og så var det, de fandt ud af, at min far havde Alzheimer, ikke? Men det er gået utrolig langsomt, altså. Det må man sige. Jeg startede derhjemme med at hente familiealbummen. Og så tog jeg en masse billeder ud derfra, som jeg så scannede ind på min computer. Mange af de billeder, jeg har lagt ind på min computer, har jeg så lagt ud på USB-stikket, ikke? Og så lagt det ind her. Så er vi igen. Ja, der er igen der i tre kejler. Og det er jo lige da, de er blevet konsumeret, de fik en cykel. Ja.
Altså, jeg synes, den er rigtig god, hvis man kan finde ud af at bruge den. Ja. Det synes jeg, den er. Og det der med at lægge billeder ind, det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Min far, han sidder og kigger på de billeder, og det kan så genopfriske nogle ting, ikke? Altså gøre, han kan huske nogle ting. Og altså, når jeg kommer, så er det tit, at hvad er det nu lige, der er på det billede og på det billede? Ja. Eller fortæller, at nu har jeg siddet og kigget på jer på billederne, ikke? Ja. Jo, det er nemlig det. Men han vender den ud mod vinduet, når han skal sove. Ja, jeg drejer den der. Ja. Han kan ikke finde ud af at slukke den. Nej, det kan jeg ikke. Så. 12-30 dage. En tablet, der skal tages.